Jeg tror også. Jeg har en. Det er lige fremme igen. Ser du? Hvad er vandskib? Jeg skal da prøve. Du er ikke en kylling, vel? Når man kan kravle op i toppen af vindmøllen, så kan der også gå med vandskib. Hvad fanden er vi gået ud nu? Han sprang. Det er sgu da fordi du får fed hjem. Hvad sker der, hva'? Det er jo ved at være et par ældre vandski efterhånden. Ah. Det er vandskien, der er noget i vejen, og ikke manden. Er det ligesom... det var det ikke, Karl? Men er det ikke guld der? Jens, den får nu ramt guld der. Prøv lidt mere. Prøv at gå over i din bred. Det er jo godt. Har vi ingen lejlighed, så vi kan svise på den her? Det har vi lige gjort. Den siger, at Mads skal gøre det her nu. Hvad er det? Hvad er det ret i? Det står på den her, og det er han, der prøvede før. Nej, Hanne, for satan. Nøj. Hvem er det? Han er det. Han er flot. Der er ikke nogen af der. Nej. Hvad er nu gang? Hvad er nu lavet? Sanne, hold op. Men sådan, fjern det ind. Du fjerner Sanne derfra. Ja. Ja, værsgo. Det bliver en helt skade. Det behøver jeg ikke. Ja, du er aldrig Hvad? Nej, hvad? Du behøver da heller ikke være fremme.
Ned i knæ. Du stop. Hør hvad jeg siger. Ned i knæ og Du stopper. Okay? Ned. Vi kører stille og roligt. Er du klar? Sanne! Hey, Sjøren! Nej! Kør nu, Mads, for helvede! Mads, kør! Kør! Kør nu! Kør så! Kør så! Mads! Sjøren, du står der ved kamera! Stop det kamera! Sjøren! Nej, det er ikke noget med det. Det er godt, Anne. Og pas med begge hænder. Ja! Kom nu! Kom så, Mads! Kør! Begge hænder, mor. Ellers så kan du ikke. Det er fedt, det der. Det går rigtig godt, Hanne. Hold op, Sanne! Sanne, hold op! For helvede. Fuck! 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 Jo, for Ej, det er fedt. Og der har vi Danmarks største dværg. Danmarks største dværg på ski. Det er aldrig set i hele kongeriget i Danmark. Danmarks største dværg på ski. Det er fandme godt gjort. okay. Stop! Mads, hold kæft! Hold kæft, jeg drikker aldrig nogensinde fiskepost med noget mere. Aldrig ingen for helvede, hvor er du? Er du mere? Jeg var fri for her på mig, vel? Sanne, fjern det kamera! Kan der ikke komme lidt mere fart, siger hun, Mads. Lidt hurtigere, siger hun. Mads, lidt hurtigere. Skrive i bukserne, så bliver Milo være så interesseret. Gå det med en tur! Godt gået, du gamle. Det er sejt, Flot, Hanne. Fuck off.